Jeg vil i den her video vise, hvordan man kan gå fra en geodætisk kuppel til sådan et sekskantet, altså så det sådan er ligesom en bikube mønster. Udgangspunktet er en geodætisk kuppel, så det skal man først have lavet. Og de former, man kan bygge videre på og lave de her, så det i hvert fald bliver til at arbejde med, det er dem, der hedder altså en frekvens 3, en frekvens 6, frekvens 9 osv. i 3-tabellen her. Så det, jeg har taget udgangspunkt i, eller det, jeg tager udgangspunkt i nu, det er min frekvens 6, som står nu her. Jeg har ikke skåret den nederste, altså bunden af, som egentlig skulle skæres af her ved ekvator. Og det har jeg ikke, fordi vi egentlig kan have brug for lige at gå lidt længere ned her. Men det, jeg gør nu, det er, at nu hopper jeg over i Surface, og så skal vi i gang med at lave nogle patches. Man kan sige, at vi skal sådan set lave det ud fra de her trekanter, der er, men vi skal så lave det, så det kommer til at ligge nedenunder. Jeg starter med top 5-kanten her. Egentlig bare lige for at have den markeret. Den skal selvfølgelig også bruges. Det bliver toppen på den nye. Jeg trykker OK her, og så kan vi se, hvis jeg slukker min solid body, så har vi lige fået lavet en fuldstændig flad patch som en 5-kant. Ja, så kan jeg sådan set arbejde videre herfra. Jeg skal bygge så skal jeg i gang med at bygge 6 kanter nu. Og den viden, jeg har fra... Kigger lige på, at den bliver god nok. Ja. Den viden, jeg har fra at opbygge den her, altså at vi har 5 trekanter her, som bliver gentaget rundt om. Det kan jeg godt bruge til lige at holde tungen lige i munden nu her. Jeg har fået lavet en 6-kant der, en 6-kant her, og laver en mere hernede, så er vi på 3 sekskanter fra toppen her, og jeg skal lige ned og lave en mere. Der har vi den her, så laver vi en mere hernede, så jeg kommer på 4 sekskanter ud fra toppen her. Ja, og så har vi, så vil jeg også godt lige have med herovre, har vi en 5-kant mere. Og der er en tilsvarende 5-kant herovre. Men hvis nu kigger på den side, vi nu har startet her, altså den her trekant, der sådan set er hernede, så den kant, der går op her på trekanten, på den ene side, der vil jeg gerne have, at det bliver... Jeg må hellere bare lige prøve at arbejde videre her. Jeg har fået 5-kanten her. Og så har vi, når jeg lige trykker patch her, så kan vi se, der var en 6-kant her. Og den går ud i den her retning. Så må der komme en 6-kant mere her. Og den tager jeg lige, og den ligger også der. Den tager jeg lige og tegner nu her. Og så skal jeg prøve at forklare, hvad det er, jeg mener. Sådan. Se, den går jo sådan set ind i næste felt, ind i næste trekant, der ligger herovre. Det vil sige, at over på den anden side her, der skal jeg så sørge for, at der mangler en, for at vi ikke får for mange overlap. Det er min tanke i det i hvert fald. Så lad os lige se på, hvordan det ser ud, når jeg nu slukker den her. Sådan der, ja. Skal vi se. Jeg skal lige holde tungen lige i munden her. Altså, vi har... Der har vi en kant. Så går vi lidt ind over her. Så har vi en kant her igen. Og trykker lige patch, så vi er klar til... Der kommer en. Og så har vi 5-kanten dernede. Så det vil sige, der skal laves en 6-kant her rundt. Sådan der, og kigger lige på, hvordan begynder det at hænge sammen. Vi skal have lavet en 6-kant hernede også. Mm.
skal vi se. Der var en, der var en. Sådan. Og jeg havde altså lavet her. Nu skal vi lige se, hvor vi har femkanten der. Jeg var gået ned og havde en hel sekskant her nedenunder. Og det skal vi også lige gøre ved den her. Vi skal skabe en sekskant her. Det er så langt ned. Det er så langt ned, jeg skal gå. Kigger vi lige på det igen. Se, så er der jo noget her, kan man sige, som, som vi faktisk godt... Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan. Trykker lige patch igen. Her har vi en sekskant, her har vi en sekskant. Og der har vi en sekskant. Se, så vil jeg faktisk godt prøve at lave en... Det kan jeg så ikke, fordi jeg vil prøve at lave en firkant her, som det er. Men her bliver jeg nødt til at gå længere ned. Og sige, nu går jeg faktisk under ækvator, fordi ækvator ligger der. Så det må vi så skære af efterfølgende. Sådan der. Jeg mangler lidt i at have den fulde trekant fyldt op. Så vi skal lige fortsætte lidt her. Der var sekskanten, her var en femkant. Så skal vi have en... Der var allerede en sekskant. Og her er allerede en sekskant. Vi skal lige præcis ikke have femkanten herovre, men vi skal have sekskanten her. Sådan. Og... Ja, se, hvis nu man kigger på, så har vi sådan set kanten herovre, hvor der så mangler noget her. Men vi kunne godt tegne den der, men det er sådan set fordi, at på den anden side herovre, der har jeg jo tegnet en sekskant, som går længere ud, end den skal. Og det har jeg tænkt, at, og det er den her, og det har jeg tænkt, at når vi så roterer rundt om her, så laver en gentagelse af mønstret, så det stykke, der er her, det kommer jeg til at passe ind i det stykke, der er her. Men der skal helt sikkert laves en sekskant under den der nu. Så nu trykker jeg lige her, og så kigger jeg på den. Og så siger jeg, at det var jo en... der. En sekskant, der mangler her. Og går til det. Kigger på det hele igen. Og kan konstatere, at... der også skal laves en her nedenunder, som så også går for langt ned, kan man sige, men det er der råd for bagefter. Gør vi lige sådan her. Og så vi har den der bliver lavet af den her over. Jeg skal lige være helt sikker på, at... Og så er der en sekskant under femkanten herovre, der er der en sekskant, som rager lidt ud over den her streg, så det må være den, der så fylder op herover, fylder ind i det her område. Så min vurdering er, at jeg har det nu. Ja, og derfor så prøver jeg så nu at lave en... vi skulle måske bare lige tage og stitche sammen her. Prøver jeg lige at sige stitch, og så undlader jeg den øverste deroppe. Og det er der altså en grund til det, fordi den skal så ikke gentages rundt. Men nu prøver jeg lige at se, om jeg kan få alle de her... koblet sammen til en body. Det kunne jeg godt. Så har jeg altså min top body heroppe, og så har jeg de andre her. Og nu er kunsten så, at jeg vil prøve at lave det her circular pattern. Og jeg vil gerne have den her gentaget. Det er med vilje, at jeg undlader toppen her. Det
den gentager, men det skal være rundt om den akse, jeg har indtegnet her allerede. Og ikke 4 eller 3, men 5 gange rundt. Og det passer faktisk. Og så vidt jeg lige kan jo, kan... der har vi den første af dem. Og den næste kommer der. Det ser ud som om, de passer lige præcis sammen her. Og den sidste ligger der. Så min vurdering er, at jeg lige præcis har fået de her til at være, som de skal. Og så kan jeg jo stitche det hele sammen nu. Jeg har min top femkant. Der vil jeg gerne have de andre til at hænge sammen med. Sådan, nu har jeg en surface body herovre, og ja, og så er der det her med, at hvis vi lige kigger tænder den her om, så kan man sige, det er ret tydeligt, at her har vi ækvator her, og hvis vi nu lige slukker den igen og kigger her, så er det jo altså de her stykker, altså halvdelen af de her sekskanter, der skal skæres væk, og jeg tænker igen, at det nemmeste måske her er at sige plane through, 3 points, og så vælge 3 punkter her, og lave en plane der, og så kan jeg bruge god gamle split body, det er surface body her, jeg vil have splittet, og det skal gøres med den her, så jeg går okay til det, og så har jeg fået lavet nogle bodies, jeg ikke skal bruge. Der, og de her, og så har jeg en tilbage, som jeg godt vil bevare, og det er så min halve her. Og så for lige at få det over til en solid, så tager jeg og laver en patch. Enable chaining, det har jeg gjort. Så kan vi lave en patch her på bunden. Og stitch de her to surface bodies sammen, så vi får skabt en ny solid. Den var der. Og til sammenligning. Ja, den skulle så også være skåret af hernede. Men til sammenligning, så er det altså, udgangspunktet var en geodætisk kubbel, som vi nu har lavet til en til sådan en fodboldagtig honeycomb bikube heks overflade. Ja, så det var gennemgangen af, hvordan man kunne bygge den her type kubbel.